Det er så til jer, der efterløser og set vores hus. Så nu får I den lige på film her, og det er så udefra. En stor pickup truck, vores garage. Og I kan se, det hænger ligesom sammen med en flok andre huse. Kommer en bil, skal spørge ikke blive kørt ned. Går vi så om på siden af huset. Vores lille veranda. Og der er det, som alle har over aircondition, det kan man ikke lave foruden. Det er jo den 26 grader i dag, og vi skriver den 10. oktober. Det er vores have, der er heromme. Det er sådan en delehave med de andre ned igennem kvarteret. Der er ikke sådan rigtig hegn. Man har sin egen terrasse. Det er ligesom det der, man gør i. Og hvis I kan se på solen dernede af. Det er så vores terrasse lige her. Og vores hus hen til det hegn, som I kan se, der kommer lige der. Går vi tilbage og går ind igennem huset. Og garagen er selvfølgelig automatisk portåbner, sådan er det. Her ser hundedrengen lige derinde bagved. Sasko. Så går vi ind i forgangen. Og her i forgangen, der har vi sådan en dør til ude i garagen. Der er jo sådan, man kan køre sin bil ind via den automatiske garageåbner. Jeg tænder lige nogle lys herude, så I kan se noget. Og ser den ud. Og Gittes nye cykel. Kom. Så er der en rum lige herinde til højre, når man kommer ind ad døren. En lille gæsterum med en sovesofa i. Med tilhørende toilet. Og det kommer så lige her med karrebad. Og selvfølgelig et toilet. Og lidt smukkiseringsudstyr. Går vi længere ind her, så er vi i stuen. Og som vi ser, så var det lige her, hvor vi kom ind. Det var gangen. Og vores fine lædermøbler. Og med pejs og det hele. Og vores 32-tommer Sony fladskærm. Så går vi i bunden af stuen. Og vores pejs, der det er sådan totalt elektrisk en, så der kommer overhovedet ikke noget varme ud af den, men flot ser det ud. Det er godt et flot billede, der hænger der, hvis I vil se det. Her har vi vores spisebord. Og køkkenet. Og til dem, der så vores hus på Helgolandsgade, så kan I godt se, at det er lidt samme stil med køkkenet. Og der kan I se, at de holder sådan nogle store ovne herovre, så der er plads til lidt. Og så med køleskab, det er nok 1,5 gange bredde af det, vi har derhjemme. Og mikrobølgeovn, kaffemaskine. Der mangler ingenting. Vi går videre. Og det er så gangen ind til vores soveværelse. Og på vej ind, der er lige sådan en skab her i siden, og åbner lige, kommer lige lidt nærmere billeder nu. Jeg vil lige tænde noget lys. Det var der. Der har vi så vaskemaskine og tørretrumler, og det er jo dejligt at høre på det, når man ser fjernsyn. Men når man så får lukket derind til, så er det så ikke så slemt. Og det gør man så lige nu.
Sådan. Så er der et lille skab derinde. Det er sådan set bare hvor støvsuger og sådan noget står. Kom ind i vores soveværelse. På vejen i soveværelset, der er så lige et toilet mere. Og der var Ken Nielsen himself. Og med der er så hørende brugskabine. Og ja, han har på håndklædet med over. Så går vi lige ud igen. Og så er der Gittes afdeling, walk-in closet. Det er jo noget enhver husmor skal have nu om dagen. Så det fik hun selvfølgelig. Og der har vi så et lille kontor herinde. Og fortsætter. Så har vi vores seng der. Og nogle rigtig utrolig flotte natborde. I rigtig 70'er stil. Og så har vi jo så en dejlig udsigt ud til vores have der. Fra vores soveværelsesvindue. Så fiser vi en tur ned i kælderen. Og der skal vi så lige have tændt noget lys. Og her har vi, det er så vores drikkevarer, der står der. Så I kan bare komme an. Og der er så lige sådan en lille afdeling, hvor man lige kan sidde og trække sokkerne af og slappe lidt af efter en lang dag med fyldt med oplevelser af dem, der kommer over selvfølgelig. 2 senge, så Hans og Lis, der er ret op til jer. Og moren og Josefine. Lille fjernsyn, hvor der ikke rigtig er sat et kabel til, så det kan I ikke rigtig benytte. Men selvfølgelig, vi er jo ordet der, så her er der selvfølgelig også lige et badeværelse. Lige finde kontakten, den var der. Og der var han så med igen. Det er ikke de samme billeder, hvis jeg hænger over hele huset. Men, og toilet selvfølgelig, og en brugskabine derhen. Som I kan se. Yes. Så fortsætter vi videre, så er der en lille værelse herinde. Der skal vi så lige tænde lys også. Den kommer der. Og der har vi så alt vores motorcykeludstyr. Tæller ikke. Nu mangler bare motorcyklen, men den skulle så gerne komme på et eller andet tidspunkt. Og så bliver jeg lige brugt til at sætte nogle bordene og sager. Så er der et kæmpe stort rum herinde. Og der lige der. Sådan. Og tænder noget lys også, hvis jeg kan finde kontakten. Den var der. Kæmpe stort rum, som man kan bruge som pulterum. Og der er så alt mit arbejdstøj og alt det, der står i huset, som ikke rigtig giver at se på. Det sætter vi hernede. Og så har jeg lige hængt nogle tøjsnore op, så vi kan få tørt vores tøj. Der er selvfølgelig tørretrumler her, men vi er jo sådan lidt til det der med at hænge det på en tørsnor i stedet for. Eller skal jeg sige git. Det er nok det mest hende, der gør det. Og så fortsætter vi så ind igennem gæsterummet igen. Og så tager vi så en dør mere. Sådan. Og der er noget med noget lys også. Og der står 2 kæmpe køleskab fryser. Den ene er en fryser, og den anden er en køleskab fryser. Og så er der sådan en lille pulterum til det også. Som man så kan se, der er trappen op ovenpå. Så sådan ser vores hus ud. Håber I ned i rundturen. Og til dem, der har efterlyst det, så fik I det så. Så vil jeg rundt og slukke lys igen. Kan I da godt?